Jeg ved, hvad vi skal lave i dag. Ja, for Luna har sagt, at vi skulle på en eller anden udflugt, men det regner lige nu. Ja, det gør det godt nok. Ja. Ja. Nu sagde ikke rigtig, hvor vi skulle hen. Nej. Det er lige det. Jeg håber snart, der kommer nogle forældre. Ja, for jeg vil så gerne have et hjem. Det er ved at blive kedeligt her. Nu har jeg været vant til det så lang tid. Ja, selvom man har været vant til det jo. Så en søster eller en bror. så ønsker man sig faktisk rigtig mange ting. Hvad mener du med mange ting? Altså man ønsker sig en familie, en bror, en søster, og en mor og en far. Det ønsker man så vel. Ja. Nå. Dingelingeling. Nå, jeg er nødt til at smutte. Jeg bliver nødt til at tage den. Ja. Måske er det nogle forældre. Som om det ikke er. Når telefonen lige ringer lige pludselig. Men lige vil det. Vel. Nå. Jeg skal. Nå, ja. Det var nogle forældre, som kommer snart. Fuck, der kommer forældre. Det er meget snart. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde over. Ding dong. Nu kommer de. Lad som om I hygger jer. Ikke. Der skal ikke ske noget. Okay. Hej. Au. Sikke dramatisk. Ja. Nå, her er børnene. Sig hej, unger. Ikke for noget. Hej. Ja. Nå. Den her vej. Godt. Hvad for et barn kunne I tænke jer? Det ved vi ikke. Altså, det går lige meget om det er pige eller dreng. Ja, det går lidt lige meget om det er en pige eller en dreng, men vi vil bare gerne have et tyt barn, vi gider ikke en, som ikke er særlig. Og et, der er ordentligt. Ikke en, der laver space. Ballade. Space. Ja, så, men altså, vi gad godt at se nogle af børnene. Jeg kan da prøve at hente nogen ind. Ja, det vil være rart. Nogen, der ikke laver løjer. Ja. Det er i hvert fald ikke den, jeg tænker på. Nå, jeg henter lige en. Kom så. Her er en af børnene nu, der ikke et sted, den kan sidde. Det er lidt. Hej. Goddag. Hej. Hvem er det? Bare tig stille. Det kan være dine forældre. Hej. Hej. Skal jeg smutte igen? Kan du ikke fortælle noget om dig selv? Jeg er lille. Jeg er lille, og så... jeg kan ikke lade være med at grine, og... jeg har ikke så mange venner. Det er nok, fordi jeg aldrig er ude. Ui! Au. Nu smutter jeg. Yay. Nå, videre til næste barn. Nu er det din tur.
ser sød ud. Tak. Hvad hedder du? Mille? Og jeg er 9 år. Og jeg har en bedste ven. Fantastisk. Ja. Nå. Har I brug for at se flere, eller vil I hjem og beslutte jer? Eller hvad? Er det det? Hvad er planen? Du må gerne gå ind. Okay. Vi tager hjem, og så finder vi ud af det. Okay. Godt. Ej, hvordan var det? Sjovt. Det var sjovt. Jeg skulle bare fortælle mig selv, hvor gammel jeg var. Ej, var de søde? Ja, og de var brune. Og moren havde lange ører, og faren havde stridtører ligesom mig. Ej. Og de var Nutella-brune. Nutella. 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 Hvem sagde Nutella? Slet ikke mig. Jeg glæder mig til i morgen. Ja. Men jeg tror, hvis vi skal til i seng nu. Godt barn, klokken er ved at være mange. Okay. Okay. Man skal jo ikke kunne se dem. Så går vi i seng. Luna kommer og siger godnat, ikke? Jo, det plejer skulle hun at gøre. Det plejer hun i hvert fald at gøre. Kommer lige om lidt. Jeg skal lige sige godnat til de andre. Godt. Kan I sove godt? Ja. Ja. Nå. Ja. Godnat. Godnat. Fortsættes.